Polen skal bruge et enkelt point hjemme mod Montenegro, så er de klar til VM i Rusland. Og vi så, der var gang i Polen med polakkerne forleden. Gør de arbejde færdigt? Jeg er stensikker på, at de gør for arbejde helt færdigt og slår Montenegro med mere end én Montenegro uden Savic, sandsynligvis uden Jovetic. De er færdige nu. Ja, jeg tror, det bliver en polsk sejr til 0. Der var altså ikke meget saft og kraft i Montenegro forleden mod Danmark. Jeg tror ikke, de har noget at skyde med i Polen. Polen vinder til 0.